Yes, god aften. Så har jeg læst om PlayStation på Wikipedia, det ligger her. Så jeg har simpelthen haft som om, jeg har taget sovemedicin, og så jeg helt faldt simpelthen i søvn af starten. Og det video må simpelthen starte, jeg var helt væk. Som om jeg havde sovet og i nat og sådan, jeg ved ikke hvad, hvorfor. Men altså alt det der rod med penge og sådan, det stresser mig også og udmatter mig psykisk også og fysisk. Det der konstant, det har stået på i 8 år jo. Det der kaos med mine penge og sådan. Det var ikke bare mine penge, det var noget af det der, jeg kan ikke gøre noget i mit liv jo. Jeg kan ikke rejse, jeg kan ikke købe nogen ting. Jeg kan ikke flytte. Jeg kan ikke købe en ny computer, en masse ting man ikke kan, når man ikke har nogen penge. Så men jeg fik min førtidspension i går og betalte min husleje i dag. Så det er der i hvert fald en god start. Og så har jeg gemt 5.000. Og så har jeg fået 100 kroner tilbage. Det er jo klart, det er totalt urealistisk at leve for 400 kroner på et langt måned. Men altså, nu har jeg jo sådan set købt mange af de ting, jeg skal bruge til et langt måned. Nu gider jeg ikke at tage det hele frem, men jeg har også købt to store bakker leverpostej, der ligger i fryseren. Der er to store leverpostej, jeg købte i går. Som sagt, jeg har det som om, jeg har fået sovemedicin. Altså. Der er to af de der kæmpe her. Så plus, jeg har en tredje, der er hul på her. Så der er sådan en masse leverpostej. Skulle jeg så have købt et gurksalat? Jeg tror så bare, det er noget forkert noget, jeg har købt. Jeg skal ikke købe det lille. Jeg tror ikke, det er gurksalat, det her. Det finder jeg ud af, for det er ikke det samme. Pickles og gurker, jeg tror ikke, det er det samme. Men der stod gurksalat på prisskiltet, så jeg køber ikke det mere i lille. Det er garanteret sådan noget surt noget. Det er sådan noget surt... Ja, jeg ved ikke, hvad pickles er, men pickles er ikke agurker, tror jeg. Det er sådan nogle sure, grønne nogle der. Det er ikke sådan nogle, jeg skulle have. Jeg vil lige lukke her. Små sure gurker i ikke, som er skåret skiver. Det er ikke det, jeg vil have. Nej, der er noget, der hedder syltede agurker. Syltede agurker og agurkesalat. Der er ikke det samme syltede agurker. Det er sådan små sure agurker, der smager surt og hårde. Så man spiser bare, hvad der er. Nu har jeg jo, de koster altså 15 kroner stykket, så er altså ikke fordi, de var billige. Så som sagt, jeg har det som om, jeg har fået sovemedicin og så. Så jeg er helt væk, jo. Så jeg vil lige undgå at falde i søvn. Jeg vil undgå at falde i søvn klokken kun 5. Så jeg kan ikke sove nu, fordi så kan jeg altså ikke sove nat, jo. Hvis jeg sover nu og vågner op kl. 11 i aften, så kan jeg altså ikke sove, så skal jeg til at være vågen hele natten og hele dagen i morgen. Så jeg må ikke sove mere nu. Men det var vist også kun 10 minutter. Jeg er faldet helt væk 10 minutter. Så men der er masser ting. Masse ting, jeg gerne vil læse om på PlayStation, eller ikke på PlayStation, på Wikipedia. Hundredvis af ting, fordi jeg kommer ikke nogen steder hen. Jeg kommer ikke ud og rejse, jeg møder ikke nogen mennesker, og jeg oplever ikke noget. Så det, hvis jeg skal vide noget om Schweiz, så må jeg læse det her for eksempel. Så jeg prøver at læse om PlayStation 5 i morgen. Jeg skal læse Intel igen. Jeg skal læse om Schweiz, fordi muligvis
Hvis der bliver krig i Europa, er man nødt til at flygte til Schweiz. Schweiz er ikke med i NATO. Schweiz er ikke med i NATO og EU. Og mange af de der regeringer, de har masser af milliarder dollar, de har millioner dollars, de har stjålet, som de gemmer nede på Schweizerbank. Så jeg tror ikke, de bomber sådan lige af hovedstaden og Genève, fordi de har alle deres penge, de har stjålet der. Alle de der korrupte lande og politikere, de har sådan nogle hemmelige schweizerkonti, hvor de gemmer deres penge i Schweiz. Så jeg tror ikke, det er det første sted, de vil bombe ned i Schweiz, og nok meget godt sted at flygte til. Så derfor skal jeg læse som Schweiz. Jeg vil også gerne rejse til Schweiz en dag. Men lad os nu lukke dernede. Så med at se videre. Se videre på Cyberpunk. Jeg har set 9,5 time. Men altså 9,5 time ud af 31 timer. Så nu forsøger at komme videre med det her. Jeg er sådan, har sådan lidt mistet, fordi jeg kan ikke rigtig forstå, hvad det handler om nu. Jeg kan selvfølgelig kan se, hvad han skal, missionen og sådan noget. Jeg kan følge med i teksten og sådan noget. Men altså, det foregår altså på engelsk. Det foregår på engelsk, og det foregår meget. Det er sådan noget amerikansk ghetto-slang engelsk. Det er ikke sådan noget normalt engelsk, det er sådan noget underligt. Hvor de er samtrækket, sådan noget hip-hop-slang, ghetto-engelsk. Nej, ghetto-amerikansk. Sådan noget ghetto-hip-hop-amerikansk, hvor de trækker ordene sammen og så. Nej, det er sådan noget slang-engelsk, hvor ordene er blevet sammentrukket, som ikke har noget med engelsk at gøre. Men som man bruger i ghetto-områder og ghetto-områder i USA og så. Så er det nok svært at forstå, ikke fordi jeg ikke forstår engelsk, men de taler jo lidt i tog der. De taler lidt i tog og koder og sådan. Så jeg vil lige uploade det her. Så jeg laver ikke varm mad i dag. Jeg er simpelthen for træt, men jeg skal simpelthen undgå og må ikke falde i søvn. Så jeg synes det er godt. Jeg synes den er god og sådan.